Oliver, du afgør kampen det sidste dag, det vender vi lige tilbage til først. Hvad var det for en kamp for dig? Jeg synes det var lidt en speciel kamp, fordi at dommeren han lavede nogle lidt sjove kendelser, og deres hold, det var lidt specielt på mange måder. De lå meget ned, og de synes selv, de var lidt seje, når de taklede os, men det var ikke helt sådan, når det var omvendt. Men det var vigtigt, at vi vandt, og det var det, vi kom efter. Du er truppens yngste mand. Hvad giver det dig at være med i sådan en kamp her, at få 90 minutter på første hold? Jamen, det giver selvfølgelig en rigtig stor erfaring, og en vigtig erfaring, synes jeg, fordi at når man møder nogle seniorspillere, så handler det om at vise, at man kan stå imod, og vi møder også lidt modgang i dag ved, at vi får straffet dem imod, som de scorer på, og så kommer vi tilbage i kampen, så jeg synes helt klart, det er, at man kan vise, at man kan stå imod os, når det måske ikke helt går ens vej. Og når vi så får straffespark til allersidst, er det så ikke normalt rutinen, der skal sparke den ind? Det kan godt være, men i dag var det mig, der blev sat til der, og det er jeg rigtig glad for. Jamen, det var en mærkelig fodboldkamp, ikke? Fordi det var et hold, der på en måde var rigtig hård før og gerne ville gå ind i nogle vilde taklinger. Fik også et rødt kort, men fik en ny mand ind på banen, ikke? Men på den anden side set, når de blev rørt, fløj de jo rundt på banen og pevede lidt for meget, tænker jeg. Men føler vi brugt lidt for lang tid indimellem på at håndtere det, men det blev langt bedre i anden halvleg. Du stiller med et hold i dag med en gennemsnitsalder på lige omkring de 20 år. Hvordan klarede de unge drenge det? Jamen, de gjorde det udmærket. Der var nogen, der gjorde det rigtig fint. Frederik, derinde på midtbanen, gjorde det fint. Rødkær har faktisk generelt set rigtig godt ud her i optakten. Og kommer til at give kæmpe værdi. Vedder lavede et rigtig fint mål. Han laver også straffe, hvor han åbenbart tager den med hænderne. Det er han ikke helt klar over endnu, men det var udmærket. Der var nogen, der gjorde det godt, og nogen, hvor vi kan se, at der mangler lidt nu. Hvad giver det til de unge knægte at få sådan en kamp her? Alle har dem spillet 90 minutter. Jamen, det giver en kamp i benene mod et hold, man normalt ikke vil møde, og under nogle forhold, kan man sige, hvor man enten bliver provokeret lidt, eller bliver udfordret lidt på en anden måde, og det er rigtig fint, at vi kan se, hvordan de reagerer på det. Vi fik også egentlig den modgang, vi gerne vil have, kommer bagud 1-0. Og jamen, kado til, at holdet samler sig op og ender med at vinde kampen meget, meget fortjent 2-1. Det er sidste kamp hernede, og nu venter der en halvanden uges tid, inden sæsonen går i gang igen. Hvordan er du tilfreds med træningslejren? Jeg har været rigtig glad for den. Sige spillerne, det har været en dejlig, god, homogen trup, der har været nede og arbejdet benhårdt med tingene. Og mange af de ting, vi gerne ville have gået igennem, har vi egentlig nået. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tror, alle glæder sig til at komme i gang nu.